Kristus er opstanden. Ære være Gud i det høje. Død, hvor er din brød? Og synger dig, vor Gud og vor Herres Jesu Kristi Far, fordi du ikke lod din hellige blive dødens bytte. Du løste dødens bånd og oprejste ham ved din stærke arm til tegn for jordens slægter, til herre over levende og døde. Herre, vor frelser, vor sjæl fryder sig i dig, til du er opstandelsen og livet. Den, som tror på dig, skal leve, om han end dør. Og enhver, som lever og tror på dig, skal i al evighed ikke dø. Jeg tror på den eneste sande Gud, Fader, Søn og Helligånd. Af ham og ved ham og til ham er alle ting. Ham være ære i evighed. Amen. Jeg tror på Gud, vor Herres Jesu Kristi Far, som har udvalgt os i ham, før verdens grundvold blev lagt. Han som friede os ud af mørkets magt og førte os over i sin elskede søns rige. Han som har velsignet os med al åndelig velsignelse i det himmelske, i Kristus, og gjort os skikkede til at fordele i de helliges arvelod i lyset, i det han i kærlighed forudbestemte os til syndeudkårelse hos sig ved Jesus Kristus, efter sin viljes velbehag, til pris for sin nådes herlighed, som han skænkede os i den elskede. Det er sandt og vist. Vi priser dig, Fader og Gud, himlens og jordens Herre, fordi du har skjult dette for de vise og kloge, og åbenbart det for de umyndige. Ja, Fader, således skete det, som var din vilje. Fader, herliggør dit navn. Vor Far, du som er i himlene, helliget vorte dit navn, komme dit rige, ske din vilje på jorden, som den sker i himlen. Giv os i dag vort daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Led os ikke ind i fristelse, men fri os fra det onde. Til dit er riget og magten og æren i evighed. Amen.
Jeg tror på Guds enbårne søn, ved hvem alt er og ved hvem vi er skabt. Jeg tror, at han blev kød og tog bolig iblandt os og tog en tjeners skikkelse på, blev undfanget ved Helligånden, født af Jomfru Maria, ligesom børnene har del i kød og blod, fik også han på lignende måde del deri, født af en kvinde, og i sin fremtræden blev han fundet som et menneske, der har været fristet i alle ting, ligesom vi, dog uden synd. Herren og hans ånd har sendt ham for at forkynde os et Herrens nådeår. Han talte det, han vidste, og vidnede det, han havde set. De, der tog imod ham, dem gav han magt til at blive Guds børn. Se det Guds lam, som bærer verdens synd. Han er pint under Pontius Pilatus, korsfæstet, død og begravet, gik i ånden hen og prædikede for ånderne, der var i forvaring. På tredje dag opstanden fra de døde, opfaren til himmels, siddende ved Gud Faders, den almægtiges højre hånd, hvorfra han skal komme igen på samme måde, som man har set ham fare til himmelen. Herren selv skal stige ned fra himlen for at dømme levende og døde, og der skal lyde en befaling, en overengels røst og Guds basun. Han er min Herre, der har genløst mig for tabte og fordømte menneske fra døden og fra djævelens magt. Ikke med guld eller sølv, men med sit hellige, dyrebare blod og med sin uskyldige lidelse og død. For at jeg skal være hans egen og i hans rige leve under ham, og tjene ham i evig retfærdighed, uskyldighed og salighed, ligesom han er opstanden fra de døde, lever og regerer i evighed. Det er sandt og vist. Jeg tror på Helligånden, der udgår fra Faderen, og som vor Herre Jesus Kristus efter sin bortgang til Faderen har sendt til os til at være hos os evindelig, og som efter sin vilje tildeler enhver sin særlige gave. Ham være ære i den menighed, som er i Kristus Jesus, den ene almindelige kristne kirke, de hellige samfund, til alle tider og fra evighed til evighed. Amen. Jeg tror, at jeg ikke af egen evne eller kraft kan tro på Jesus Kristus, min Herre, og komme til ham, men Helligånden har kaldet mig ved evangeliet, har oplyst mig ved sine gaver, har helliget og opholdt mig i den rette tro. Ligesom han kalder, samler, oplyser og helliger hele den kristne menighed på jorden og bevarer den hos Jesus Kristus i den rette ene tro. I denne kristne menighed forlader han daglig mig og alle troende, al synd rigelig. Amen. Jeg tror, at jeg ved den hellige dåb, som er badet til igenfødelse og fornyelse ved Helligånden, er blevet indlemmet i Kristi menighed, som han elskede og gav sig selv hen for at han kunne hellige den, i det han rensede den i vandbadet ved ordet. Amen. I dette de troende samfund fortrøster jeg mig til Jesus Kristus, min Herre og Frelser, der døde for mig og har udgydt sit blod på korset for mig til mine synders forladelse, og givet sit læme og blod i nadveren til et pant for mig. Derfor bliver han i mig, og jeg i ham, og jeg har evigt liv, og han skal oprejse mig på den yderste dag. Amen. Thank you.
Det er mellem spillerne. Thank you.
venter på at